særlig bede. Herre, jeg er kommet ind i dette dit hus for at høre, hvad du, Gud Fader, min skaber, du Herre Jesus, min frelser, du gode Helligånd, i liv og død, min tristermand, vil tale til mig. Herre, oplad nu således ved din Helligånd, for Jesu Kristi skyld mit hjerte, at jeg i dit ord kan lære at sørge over for mine synder, og at tro i liv og død på Jesus, og hver dag forbedre mig i et helligt liv og levnet. Det hører og bønhører Gud ved Jesus Kristus. Amen. Nåde være med jer, og fred fra Gud, vor Far, og Herren Jesus Kristus, vor frelser. Velmødt til Guds tjeneste her på Hjallerup. Særligt til jer, der måtte være kommet udefra, som ønsker at være med til gudstjenesten her i dag. Også godt at se alle jer, der allerede er kommet op og ud af telte og campingvogne, for at være med til at fejre, at dette er søndag. Det er en dag til Herrens pris. Det er også en dag, hvor vi må sætte fokus på det at tjene ham. Så vi kan se, så er farven grøn. Det er den i tiden nu. Det handler noget om vækst. Det handler noget om det at vokse. Vokse i troen. Det handler noget om at måske at se mere af, hvad betyder det at forvalte noget, jeg har fået betroet? Det er noget, det Jesus han vil sætte fokus på over for os i dag. At vi ikke er utro forvalter, men vi er gode forvalter. Modige, kloge, dristige forvalter, der gør det med glæde. Og der gør det med et tillidsfuldt håb om, at vi også må møde noget. Det skal vi prøve at have lidt som en rød tråd igennem gudstjenesten. Både ved det, vi skal høre, og også med de sange og salmer, som vi skal synge med hinanden og for Gud. Der er mulighed for at kan tegne, ikke bare sådan helt tilfældige ting, jo egentlig også nogle tilfældige ting, men tegne, hvad man har på hjertet for Gud, tegne bønner til Gud. Jeg kan se, at der allerede nogen er i gang med en masse tegninger heroppe. Jeg havde min præstekjole til at ligge her, dem måtte jeg fjerne for nogle af børnene, fordi det var primetime sæder, der er helt heroppe foran. Og det er simpelthen godt at se nogle herlige mennesker, der gerne vil sige gudstjenester tættest på alter og præsten og alt andet spændende. Der er stadigvæk tomme pladser heroppe, kan jeg se. Ned bagved, der kan man få de her, du i den blå der. Kan du ikke lige prøve at sådan holde den op, du sidder med? Ja, den der. Ja, den der. Dem kan man få mange flere af dernede bagved. Og så kan man tegne tegninger på den og... Så kan vi komme op og hænge dem her op på snorene, der her i begge sider, lige en klemme på. Og så vil vi også have det med i gudstjenesten som bønner til Gud. Vi kan altid vende os til Gud i bøn. Det kan vi også gøre med det, der kan ligge tungt på vores hjerte. Det, der er med til at skille os fra ham. Og derfor vil vi også begynde gudstjenesten nu med at træde frem for hans ansigt i tro på, at han er noget fuld, at han tilgiver os det, vi må træde frem for ham med. Vi vil høre den første dagens læsninger nu fra 1. Johannesbrev, og som er med til at give ord til os omkring det, og derefter vil vi synge sangen Tilgiv os, og derefter er du med, velkommen til at blive med på tilgivelses, eller på bekendelsesbønden, og modtage syndernes forladelse derefter. Lad os høre, hvad apostlen Johannes skriver. Lad os rejse os op. Og dette er det budskab, som vi har hørt af ham og bringer videre til jer. Gud er lys, og der er intet mørke i ham. Hvis vi siger, at vi har fællesskab med ham, men vandrer i mørket, lyver vi og gør ikke sandheden. Men hvis vi vandrer i lyset, ligesom han er i lyset, har vi fællesskab med hinanden. Og Jesu, hans søns blod, renser os for al synd. Hvis vi siger, at vi ikke har synd, fører vi os selv på vildspor, og sandheden er ikke i os. Hvis vi bekender vores synder, er han trofast og retfærdig, så han tilgiver os vores synder og renser os for al uretfærdighed. Hvis vi siger, at vi ikke har syndet, gør vi ham til en løgner, og hans ord er ikke i os. Mine børn, dette skriver jeg til jer, for at I ikke skal synde. Men hvis nogen synder, har vi en talsmand hos faderen,
Jesus Kristus, den retfærdige. Han er et sonoffer for vores synder, og ikke blot for vores, men for hele verdens synder. Lad os gå og sidde. Lad os træde frem for Gud, og du er velkommen til at bede højt med på denne bøn. Barmhjertige far, jeg bekender, at jeg er bundet af det ondes magt og ikke kan befri mig selv. Jeg har syndet mod dig i tanke, ord og gerning, både ved det, jeg har gjort og ved det, jeg har undladt at gøre. Jeg har ikke elsket dig af hele mit hjerte. Jeg har ikke elsket min næste som mig selv. For Jesu Kristi skyld, hav barmhjertighed med mig. Tilgiv mig, forny og led mig, så jeg kan fryde mig ved din vilje og vandre på dine veje, dit hellige navn til ære. Amen. Så kan jeg på Jesu Kristi befaling for hans lidelses og døds skyld tilsige dig alle dine synders nådige forladelse i Faderens og Sønnens og Helligåndens navn. Og han, som har begyndt sin gode gerning i os, han vil fuldføre den ind til Jesu Kristi dag. Fred være med jer. Amen. Vi vil bede for denne gudstjeneste. Det vi gør igen ved at vende os til vores himmelske far. Ja, du vores himmelske far, du som har givet os så rigeligt af din store velsignelse,
Og giv os det daglige brød. Giv os alt, hvad vi har behov for. Vi beder dig, vogt os for at være griske, for at være nære på den forkerte måde, for at tænke mere på os selv. Tal til os. Væk vores hjerter, så vi gavmildt og gerne giver andre del i, hvad du har velsignet os med. For vi må være tro forvalter af dine goder, og ikke i al evighed skal være overladt til os selv, så vi afsættes fra at forvalte for dig og stilles for din domstol. Men at vi må finde noget ved din søn Jesus Kristus, vor Herre, som med dig lever og regerer i Helligåndens enhed, en sand Gud fra evighed og til evighed. Amen. Ja, som vi hørte i tekstlæsningen, så der læste vi, at hvis vi bekender vores synder, så er han trofast og retfærdig. Og han tilgiver vores synder og renser os for al uretfærdighed. Lad os derfor rejse os op i erkendelse af vores behov for ham og lovprisning af ham. Visk dit ord til os, visk dit ord til os, visk dit ord til os, giv os liv, blæs din ånd i os, blæs din ånd. Stay.
Du Herre Krist, min frelser er, til dig jeg håber ene. Jeg tror på dig, og bliv hos mig, bliv skundelig, alt med dit ord, det rene. Jeg slår min lid nu og altid, som til din rige nåde. O Jesus, søn, hjælp mig andet, din død frøs mig fra søn og røde. Går sorgen på din sjæls at tro, er altid at husvælde. Hvad nød er der, hvor du er nær, o Herre kær, dig mund jeg mig befæller. Skal du få, og intet skal der skabe. Giv os, o Gud, vi på dit bud må leve så til sammen, at vi hos dig evindelig i himmerig kan få din glæde. Jeg kan se, at der stadigvæk er en masse tomme tøjklemmer herover. I skal tegne nogle bønner til Gud, hvis I vil. Det må I meget gerne. Tænk på et eller andet, I tænker, det her vil jeg gerne sige Gud tak for. Eller hvis du tænker, at din mor hun er god til at tegne, så gå lige ned til hende og så sig, mor, skal du ikke tegne en bøn til Gud? Eller hvis nogen af jer voksne sidder og tænker, måske skal den lille purk lige have et lille skub til at lige finde en god tanke, en bøn til Gud at tegne, så er jeg så velkommen til det. Sådan! Hvis du rejser dig op, så kan alle de andre voksne også gøre det, og så vil vi høre nogle vers fra det gamle testamente, fra ordsprogenes bog, noget omkring det at tjene, det at forvalte. Hold ikke et gode tilbage for den, som har brug for det, når det står i din magt at yde det. Sig ikke til din næste, gå og kom igen i morgen, så vil jeg give dig det, hvis du har det, han beder om. Udtænk ikke ondt mod din næste, han bor trygt hos dig. Anklag ikke et menneske uden grund, når han ikke har gjort dig noget ondt. Vær ikke misundelig på en voldsmand, og vælg aldrig hans veje. For Herren afskyr den, der kommer på afveje, men med retskaffende har han fællesskab. Herrens forbandelse hviler over den uretfærdiges hus, men han velsigner retfærdiges bolig. Med spottere driver han spot, men ydmyge viser han velvilje. De vise får ære i eje, tåberne sætter skammen i højsædet. Og lad os forsage alt det, der er med til at skille os fra Gud og hans vilje, djævlen og det onde, og bekende vores tro på den treenige Gud. Vi forsager djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Vi tror på Gud, Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber. Vi tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget,
på tredje dag opstanden fra de døde, opfaret til himmels, siddende ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Vi tror på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Amen. Det er sådan, at under prædiken er der mulighed for både de helt små børn og børnene og juniorerne at komme ud og holde kirke et andet sted, mens vi andre hører Olsen prædike. Og nede ved den dør herovre, der kan juniorerne komme med, dem der er 10-13 år. Der vil være nogen, der tager dem med derhen. Og ved den næste dør herovre, der er det børnene fra 0-4 år, der kan være. Og ved den sidste dør herovre, der er det børnene fra 4-10 år. Lad os bede sammen. Jesus, vi beder dig om, at du vil sende din hellige ånd til os nu, så vi må høre, hvad du vil tale til os. Vi beder dig om, at du må velsigne ordet for os og gøre det levende. Tak, at du kalder os til at tjene dig, til at være gode forvaltere. Vi beder dig om, at vi må se noget og få noget til at gøre det ret. Vil du også være nær hos børn og juniorer nu til børnekirke? Beder dig om, at du må være nær hos dem der. Giv dem en glad og en velsignet tid. Også om det at være sammen om dig og med hinanden. Amen. Rejs jer og hør Herrens ord, som det lyder fra Lukas evangeliet kapitel 16. Jesus sagde også til disciplene: der var en rig mand, som havde en godsforvalter. Om ham fik han under hånden at vide, at han ødslede hans ejendom bort. Så tilkaldte han forvalteren og spurgte: hvad er det, jeg hører om dig? Aflæg regnskab for din forvaltning, for du kan ikke længere være forvalter. Men forvalteren spurgte sig selv:
Hvad skal jeg gøre, nu da min herre tager min stilling fra mig? Grave har jeg ikke kræfter til. Tikke skammer jeg mig ved. Nu ved jeg, hvad jeg vil gøre, for at folk skal tage imod mig i deres huse, når jeg bliver sat fra bestillingen. Han kaldte så sin herre skyldner til sig en for en og spurgte den første. Hvor meget skylder du, min herre? 100 anker olie, svarede han. Forvalteren sagde, her er dit gældsbevis. Sæt dig straks ned og skriv 50. Derefter spurgte han anden, og du, hvor meget skylder du? 100 tynder hvede, svarede han. Her er dit gældsbevis. Til ham sagde forvalteren, her er dit gældsbevis. Skriv 80. Og herren roste den uærlige forvalter, fordi han havde handlet klogt. For denne verdens børn handler langt klogere over for deres egne, end lysets børn gør. Jeg siger jer, skaff jer venner ved hjælp af den uærlige mammon, for at de, når den slipper op, kan tage imod jer i de evige boliger. Heldig far, heldig du har sit din sandhed, dit ord er sandhed. Amen. Værsgo at sidde. Egentlig så er det her jo en underlig tekst. Hvad er det, Jesus han vil lære os? At det er ok at snyde? At lyve? At det her, det er en god måde at være forvalter på? Er det meningen med den her lignelse? Her er der et eksempel til efterfølgelse. Vi møder en rig mand med en betroet godsforvalter. Og lige de første sætninger, så virker alt til at være i sin skønneste orden. Den rige mand, han får nu nogle informationer om fra nogle pålidelige kilder, i hvert fald som han har tillid til, at den her godsforvalter, han øsler og handler dårligt og egoistisk. Han handler som om, at det, han har fået betroet, at det er hans eget, som han bare kan gøre med, hvad han vil, og skal drive til ham selv, så han kan tjene fedt og få et godt liv. Den rige mand kalder så godsforvalteren til sig, og nærmest på overraskende vis, på godt papir, fyrer ham. Han tror på de kilder, som har talt til ham, og det går rimelig hurtigt. Han har faktisk ikke brug for at undersøge den her sag nærmere. Der står egentlig bare, aflæg regnskab. Eller faktisk lidt mere præcis, kom og læg regnskabsbøgerne her foran mig. For den her godsforvalter, han skal ikke have mulighed for at gå hjem og sådan at afstemme kassen. Lave lidt kreativ bogføring, eller forsøge at redde sig selv, eller hvad nu han vil gøre. Han er fyret. Slut. Og den her forvalter ved, at nu går han en usikker fremtid i møde. Hvem i hele området vil ansætte ham? Det blev hurtigt kendt, dengang løb sladeren også hurtigt. Hvordan at den her godsforvalter, han har tædet sig. Har han mulighed for at få arbejde? Og han er realistisk nok til at vide, at manden han er i skravl. Han er fysisk svag, så det at skulle ud og grave grøfter, eller hvad nu han ellers skulle gøre med en skov, det er altså ikke lige ham. Og tik, det er under hans værdighed. Det er han for stolt til. Han har måske kendt et bog fra en bog, der hedder Siraks bog, Hellere dø end tikke. Men på nuværende tidspunkt, da han går fra den rige mand, der er der faktisk ingen, der ved, at han er blevet fyret. Ingen ved, at det han nu gør, det har han faktisk ikke mandat til at gøre. Et meget dristigt træk. Og så går han ellers ud uden mandat og kalder den ene efter den anden af de her skyldnere frem. Ikke bare kun to, men mange. Og så nedskriver han deres gæld. Og mængden, ja den er forskellig, men egentlig så er resultatet økonomisk set det samme. Det svarer til cirka det han nedskriver en 3-4 års løn for en daglejer. Vi hører et andet sted, en daglejer er en denar, men du kan selv prøve at regne 3-4 år af din løn ud, og så få det eftergivet. Jeg er sikker på, at de har været taknemmelige. Og så gør han noget snedigt mere. Han gør det på tomandshånd.
Vi laver en aftale, du og jeg. Lad være med at sige den til andre. Vi laver en aftale, du og jeg. Lad være med at sige den til andre. På den måde kan han nå at komme langt, inden det her det bliver opdaget. Forvalteren han skriver under i regnskabsbogen. Skyldneren markerer med sin accept. Alt er altså i sin skønneste orden. Alt er umiddelbart sådan, at manden han bliver rimelig hurtigt populær i området i de her dage. Hvorfor roser den rige mand, godsforvalteren, da han så kommer og lægger de her regnskabsbøger? For han har jo egentlig haft drøn travlt. Jeg tror, det er vigtigt at lægge mærke til, at det ikke er Jesus, der går ind som den rige mand her i lignelsen og roser godsforvalteren. Men lad os bare blive i lignelsen selv. Der er en rig mand her, der roser godsforvalteren. Hvis en rig mand, han nu tænker, det her havde han ikke ret til at gøre, at annullere alle de aftaler, som alle de her skyldner har med deres underskrift accepteret, så kommer han til at stå som en hård mand. En, som ikke vil leve op til sit ord. En sur, nærig, gammel rig mand. Hans goodwill, hans gode rygte, som han ellers har i hele området, det vil på meget kort tid forsvinde. Jeg tror, han har haft et rygte om at være generøs. Og hvis han trækker det her tilbage, vil han også meget hurtigt skabe problemer for mange andre. Hvad gør denne gode rigmand? Han sætter det på tabskontoen. Det kan være dyrt at lave reklame. Det kan også nogle gange være dyrt at lade være. Han sætter det på tabskontoen. Den rige mand, han erkender, at godsforvalteren, han har handlet klogt ud fra sin situation. Det betyder ikke, at han billiger det syndige, det umoralske i det her, som han har gjort. Det er dybt forkasteligt, dybt forkert. Men han har været dristig. Han har været klog. Og for mig at se, så at give udtryk for den anerkendelse af forvalteren, det er i hvert fald med til at fremhæve, at den her forvalteren, ved at vise et tilsyneladende, nådigt sind, så har han mere lukreret på det, som den rige mand er kendt for, at han er nådig, at det er jo sådan, han er ham, jeg tjener. Men han har brugt det til sin egen fordel. Pointen for Jesus er, at når den her verdens børn formår at misbruge andres godheder så kreativt på den her måde til egen fordel, ja, så sker det faktisk nogle gange på en tydeligere måde, end hvad man egentlig kan se nogle gange hos Guds børn. Måske endda også kunne forvente hos Guds børn, som burde kende deres himmelske fars nåde, deres himmelske fars generøsitet. Men der sker ofte det, at de godt ved det. Men de holder det for sig selv, og våger egentlig ikke forlade deres liv på Guds velsignelse og nåde. Jeg skal jo være sikker. Går vi cirka 70 år tilbage i en dansk historie, så tror jeg, vi kan finde et eksempel på noget af det her også. Jeg ved ikke, om nogen af jer genkender ham i midten her. Det var den tyske leder i Danmark under besættelsen. Han kommer til sidst i 1942, Werner Best, som rigsfuldmægtig. Næsten som en godsforvalter, i hvert fald under Hitler. Han havde synderegistre fra SS, der var ganske langt i forvejen, ikke mindst fra en tid i Frankrig. Hvis nogen af jer går op i Gamle Testamente, eller hvad hedder det? Ja, også Gamle Testamente historie, det er også spændende. Men 2. verdenskrigs historie, det er faktisk også rigtig spændende. Så ved jeg om, der hedder Heinrich Reinhardt, som en af de helt store SS-folk, den blodige slagter. Han var ganske misundelig på Werner Best. Jeg er ikke på ham, jeg peger på. Der, hvis de får bæren op igen, det er lidt bedre. Han var ganske misundelig på Werner Best. Og det var faktisk grund til, at han kom til Danmark, for ikke han skulle overtage hans fremtrædende plads i det tredje rige. Med alt det, han havde gjort, så havde han med sikkerhed blevet hængt efter Nürnberg-processerne efter 2. verdenskrig.
Da han kommer til, allerede året efter 43, der vidste han, at krigen der var tabt. Han vidste også, at hvis han valgte en sti, der kun var til tyskernes fordel, så vidste han også, hvilken vej han gik i møde. Han fandt sådan lidt sin spæde rolle her i den danske redningsaktion, blandt andet jøderne i oktober 43, ved at til sin gode medhjælp, Dyrkwitz, og give ham oplysninger om den eksakte dato, hvornår at der vil ske en jødeforfølgelse i oktober 43. Dyrkwitz, han gav det videre til Hedtoft, daværende socialdemokrat, før han blev statsminister. Hedtoft spredte det rundt i hele det politiske system og modstandsgrupperne, som Hedtoft selv var en del af. Han købte sig sympati til senere udbetaling. Han fik den uhørte milde dom ved den danske domstol efter krigen. Korttidsfængsel allerede i 1951, efter 6 år, blev han løsladt. Han døde først, jeg tror det var 25 år efter. Werner Best, han vidste, som den utro godsforvalter, at slaget var tabt, og at havde sine muligheder i kraft af sin stilling på lånt tid. Og den tid, den brugte han med tanke på den tid, der kom bagefter. Og så høstede han frugten af det, efter han så havde mistet sin store position. Mere tænkt er det eksempel ikke, som Jesus han kommer med. Som et Guds barn, der er du kaldet til at gøre en forskel i den her verden. Med alt, hvad du ejer, med alt, hvad du er og har. Og jeg tænker, det er måske en af de mest privilegerede muligheder og rettigheder, vi har som mennesker og som kristen på denne jord, og se os selv sådan. Også selvom virkeligheden mange gange kan fylde ens sind med det modsatte af glæde og taknemmelighed over alle de fejl, man gør, men alligevel midt i alt det, jeg får givet, at det må fylde mig med glæde, med taknemmelighed, så det så at sige er sådan en slidt strøm af spor, det sætter sig. Og derfor siger Jesus også, hvis vi læser nogle vers videre i Lukas, end det vi hørte lige før, den, der er tro i det små, er også tro i det store. Den, der er uærlig i det små, er også uærlig i det store. Hvis I altså ikke har været tro med uærlig mammon, hvem vil så betro jer noget, som er af sand værdi? Altså det, som Jesus kommer med. I kan ikke tjene både Gud og mammon. Og så hører vi som afslutning på det her, reaktionen den heller ikke udeblev. Alt det hørte de pengeglade farisæer, og de gjorde nar af ham. Jeg har engang hørt en, der har sagt det sådan, at det sidste, der blev omvendt ved et menneske, det er pengepungen. Det sidste, der blev omvendt ved et menneske, det er pengepungen. Og måske kan den klinge lige i det baghoved, når Jesus han peger på 3 forhold om forvalterskab, som jeg vil prøve lige at sætte kort spot på. Det ene, det er, at vores forvalterskab, det må være kendetegnet af gavmildhed og generositet. Jesu disciple, de skal ikke blot give lidt til de fattige en gang imellem, og lige sådan toppen af lavkagen øsle lidt ud, men de skal give med gavmildhed. Giv med gæstfrihed. Brug deres egen del til at få venner. Og med det, giv godt vidnesbyrd. Giv godt vidnesbyrd om, hvem det er, de tilhører som et Guds barn. Og gennem deres vidnesbyrd i det, de gør, stadigvæk vandrer på vejen til de evige boliger, men måske også den dag, står og se på grund af min gavmildhed, der er alle de her mennesker hos. Så de kan tage imod dem, tage imod jer, tage imod os i de evige boliger. Bruger jeg mine penge på at føre andre mennesker til Gud? Vi skal forvalte i ærlighed og troskab. Uærlighed, det er ikke tilladt.
Og Jesus hylder heller ikke umoral. En disciple skal forvalte i troskab og i ærlighed. Ikke kun i de store sager, hvor det er tydeligt for alle og enhver, men også i de små sager, hvor vi træner i at være gode til, også når det handler om de store beslutninger. Det kan både gælde vores penge, det kan også gælde i den tjeneste, du har. I det på dit arbejde, du bliver betroet, for dit arbejde er jo også en tjeneste for Gud og for dem, du er sat iblandt, og være vidnesbyrd om ham. Tjene trofast og ærligt i det små, for at øve dig i at tjene i det store. Den, der er tro over lidt, skal sættes over meget. En disciple er ikke kun tro over lidt, når det gælder det materielle, men er sat til at forvalte noget stort, når det gælder Guds riges hemmeligheder. Jeg tror også, at vi bytter om, at det der med Bibelen og Guds rige og meget andet, det er jo det i det små, og så har jeg alle mine penge og ejendom og alt det andet. Jeg tænker nogle gange som formand for Indre Mission, er det alle de åndelige værdier, der er det bedste og vigtigste at forvalte, eller det hele økonomien på 38-40 millioner? Det er det lille at forvalte. Så er der det store, det er missionsstrategierne, budskabet, forkyndelsen, teologien. Det skulle gerne ske i både ord og handling. Og i alt det her for det tredje, så skal vi ikke være slaver af materielle ting. Penge kan blive herre over et menneske. Det hører vi flere steder i Bibelen. Et menneske kan blive slave af penge. Og sker det, ja, så peger Jesus flere steder på, at så begynder hjertet at vende sig, så man ikke længere kan være en Jesu disciple. For man kan ikke tjene både Gud og mammon. Vælger du at tjene Gud, så indebærer det, at materielle forhold, det må få en underordnet rolle og må indordnes under alt det, der har med discipleforholdet at gøre. Og det får altså et konkret udtryk ved blandt andet det at være god til at give, være god til at forære, være god til at vise gavmildhed. Så alle forvalter ansvaret. Det gælder ikke kun penge, det gør det også, men det gælder dit liv, det gælder din tid, dine evner, dine ressourcer. Også hvor du ikke får delt op i arbejde, fritid, og så det sker i kirker, missionshus og menighed. Men det hele. At se dig selv stå i tjeneste for evangeliet. Vi kan fejle i vores forvalteransvar. Det ved jeg, og listen for min egen del er lang. Men også det er der tilgivelse for, når vi bekender det for vores Herre, for vores frelser. Sådan som vi også begyndte denne gudstjeneste med at træde frem for Gud. Og samtidig vide, at Gud vil kræve os til regnskab for vores liv. Der er sådan en dobbelthed her. Det betyder netop, at jeg ikke bare skal sige, at tingene kan være lige meget. At jeg ikke kan blive bedre til det her. Jeg ikke kan øve mig i at være en bedre forvalter. Det kan vi hele tiden øve os i. Det skal vi hele tiden øve os i. Men i den vandring også vide, at der er tilgivelse og noget at finde. Og så tænker jeg som det sidste lige at pege på et ord, der ikke altid er så meget inde i vores sprogbrug. Måske en kultur, der nogle gange skulle kendetegne os. Måske også, så det kunne være en modkultur. Det er ordet nøjsom. Nøjsomhed. Nøjsomhed, det er ikke det samme som nærighed. For en nærig person kan nemlig ikke altid finde ud af at give sig godt. Det er heller ikke det samme som sparsomlighed, at jeg sparer op til mig selv, så jeg får en stor bankkonto, eller hvad ved jeg. Nej, nøjsomhed er noget andet. Nogle gange kommer overveje, om mange kristne, de oplever som nærige. Jeg er i hvert fald selv nogle gange blevet slået af, og måske også nogle gange desværre lidt for meget ind i mit eget liv, at vi i fromhedens navn er meget sparsomlige for at have til os selv. Når jeg flere gange har været sammen med ikke-kristne venner, så er de gode til at betale, give noget ud. Det er i hvert fald mange af sådan nogle, jeg kender. Jeg har mødt den kultur med at give til andre bedre,
end jeg har mødt den i kristen fællesskab i mange år. Jeg synes selv, jeg har været en del af det igennem lang tid. Ikke altid, men ofte. Det har slået mig. Nøjsomhed, det er ikke det samme som sagt som sparsommelighed. For nøjsomhed skal ikke tjene til din livsstil, så du bliver opslugt af ting, af penge, af materialisme. Men nøjsomhed, den er nemlig altid for at være sund, koblet op på et andet ord. Nemlig gavmildhed. Jeg er nøjsom, for kan være meget gavmild. Jo mere nøjsom jeg er, jo mere gavmild er jeg. Hvis der kommer ubalance her, så er det en dårlig kurs. Gavmild, det kan ødelægge meget, også for dem, jeg skal have forvalteransvar for til daglig, min familie og meget andet, så jeg bare østler. Nøjsomhed, det kan meget hurtigt føre til nærhed og sparsomlighed. Men jeg er nøjsom, så jeg har meget at give til dem omkring mig, til Guds rige, til arbejde, til humanitære arbejde, til hvad ved jeg. Jeg tror, hvis flere kristne levede på den her model, så ville der være rigtig mange kristelige organisationer, også Indre Mission, der havde flere penge at arbejde for at få mission. Det er en påstand. Jeg er tilnærmest sikker på, at der er dækning for den. Nøjsomhed, det er med til at give os en gevinst, netop en velsignelse ind over livet, sådan som vi også hørte det fra Ordsprogens bog. Det som den retfærdiges hus er kendetegnet af. Nøjsomhed, det er også med til at flytte vores fokus fra alt det her nu, som ofte optager mig, og så til himlen. Det er jo der, jeg er på vej til. Jeg skal have flere med. Og de må gerne se, jeg er på vej til himlen, og jeg stråler ud af alt det himmelske, som jeg har fået givet. Hvordan nøjsomhed i praksis skal forvaltes, det tror jeg, det er vigtigt, at vi ikke giver et bestemt regelsæt om. Derfor hører jeg heller ikke fra mig i dag. Jeg tror, det er de gode områder, hvor der er frihed, med en god samvittighed bundet til Guds ord, og leve efter på mange forskellige måder, der hvor vi er sat ved især. Frivillighed, frihed, forvaltning under ansvar. Og her der kan det måske være nærliggende at spørge, hvor meget kan jeg tillade at bruge på mig selv? Jeg tror, det er et forkert spørgsmål. Jeg tror hellere, vi skal spørge, hvad kan jeg gøre for at leve i pagt med Guds vilje og Guds riges normer, eller hvordan kan jeg hjælpe min næste til et bedre liv, både ind i det jordiske, men ikke mindst i evighedsperspektiv? Jeg har engang hørt to sætninger, der har sådan forfulgt mig i mit liv. Den vil jeg også gerne give til jer. Den ene sætning, den lyder sådan. Tjen alt, hvad du kan. Spar alt, hvad du kan. Giv alt, hvad du kan. Den anden, den lyder sådan. Når du har givet tiende, så ved du, at så er der 90% tilbage til at gøre godt med Guds rige. Du bliver rig ved at give. Så Jesus, han udfordrer os til at være dristige og modige, flittige, hjælpsomme, til at ture noget for Guds riges skyld. Det betyder at give afkald på sig selv, sætte sig selv til side og være opmærksom på andre. Og ja, det kan virkelig være en vanskelig opgave for os syndere. Men Jesus vil, at vi skal kende Gud som en nådig Gud. Sådan har han vist os som vores himmelske far, som gavmild, som generøs. Og derfor skal vi forvalte i tillid til Guds nåde. Forvalte under det ansvar, at Gud han handler retfærdigt. Os over for os. Lov og tak og evig ære være dig, Gud, Fader, Søn og Helligånd, du som var, er og bliver en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Og lad os rejse os. Og med apostlen tilønske hinanden, at vor Herre Jesu Kristi nåde, Gud, vor Faders kærlighed og Helligåndens fællesskab må være og blive med os alle. Amen. Lad os gå og sidde.
Der vil lige komme nogle sætninger op på slide her under. Den vil bandet synge en sang for os, som kan med til måske at lige at lade budskabet fælde i os, inden vi vil synge den næste salme. Vi vil vende os til Gud i bøn, træde frem for ham og lægge vores hjertesuk, vores bønner frem for ham. Lad os bede. Himmelske Far, tak, at vi må være dine børn for Jesus skyld. Tak, at du i din store nåde kalder os til at være trofaste og dristige forvaltere af dine gode gaver til os, i stor gavmildhed og nøjsomhed, så det bliver til gavn for vores medmennesker. Hjælp os til at tjene dig med de muligheder, evner, noget, gaver, du giver, så det ærer dig og bærer frugter for dit rige. Jesus, tak, at du ikke giver op.
over for os, men kommer til os trods vores svigt og synd imod dig. Tak, at du er trofast mod dine løfter. Vi beder om, at vi ikke må være slaver af de materielle goder, vi har. At overflod og muligheder ikke må kvæle os åndeligt, så vi får mere fokus på os selv, end at have dig som herre i vores liv, og følge dig og tjene andre, så de må kende din kærlighed. Treenig Gud, vi beder for din kirke. Forny os ved din ånd og dit ord. Vi beder om, at du må blive kendt for dem, der bor rundt omkring os, derhjemme hver især. Vi beder om, at der måske vækkes i vores land. Giv os trofaste ledere og forkyndere af dit ord, og lad ikke falsk lære få plads, så dit ord og dine sakramenter mister betydning. Forbarm dig over vort land, folk og kirke. Se i noget til os. Hvad med dronningen og hendes familie? Vi beder for udsendte danskere og soldater i deres tjeneste. Og vi beder for alle, der har magt. Politi, dommere, regering, folketing, folkevalgte råd og medierne. Giv dem forstand til at træffe gode beslutninger, som er efter din vilje og til gavn for mennesker og beskyttelse af de svage. Vær hos os alle i vores livssituation. Velsign familie og ægteskaber, og lad kærligheden vokse sig dybere. Hjælp dem, der kæmper med brudte relationer. Vi beder for de ufødte børn og for de forældre, der har fået et lille menneskeliv betroet. Vi beder for dem, der savner børn eller andre nære relationer. Vær nær hos alle syge med lindring, helbredelse og udholdenhed. Vær hos dem, som sørger, og bring dem din trøst og barmhjertighed. Giv håb til alle, der har mistet. Og vær med dem, der skal dø, at de må kende det evige liv i troen på din kære søn. Vi beder for det jødiske folk, at de må se Jesus som Messias og verdens frelser. Vær nær hos udsendte i missionens tjeneste, og lad dem møde åbne døre for evangeliet. Giv dem frimodighed til at være sande vidner om dig. Se til alle forfulgte og lidende medkristne, og vær nær med trøst, styrke og håb. Jesus, vi vil også lægge den kommende uge her for Hjallerup Bibelcamping frem for dig. Vil du være nær med din hellige ånd ved bibeltimer, seminarer og møder, så budskabet bliver til liv for os, og så vi møder dig som vores herre og frelser. Vil du skabe en fornyet tro i os og en glæde over at tilhøre dig, hos børn, juniorer, teenager, voksne, seniorer, ja, uanset vores alder og hvor du møder os i vores livssituation. Himmelske Far, vi beder os for alle de mange kristne tilbud, som er rundt om i vores land denne sommer. Camping, lejre, stævner. Vil du velsigne indermissionsarbejde rundt om i hele landet? Vil du lade dit ord skabe nyt liv og en glæde over at læse i Bibelen og skabe vækkelse, hvor vi må hvile i en glad tro på dig og finde fred ved at være omsluttet af din store barmhjertighed? Tak, at vi kan bede til dig, også både med ord og med tegninger, også for alle dem, der hænger her. Vil du høre og bønhøre for dit eget navns skyld? Og vil du minde os om mennesker, som har brug for vores forbøn? Forbarm dig over os, giv os ikke løn for skyld, men rejs os til en glædelig opstandelse i det evige liv. Det beder vi om i Jesu navn. Amen. Og med hensyn til det med forbøn, jeg ved ikke, om jeg kan få et slide op herover. Så vil der under nadveruddelingen lige om lidt være muligheder for nogle forskellige steder med lilla skrift. Der kan I se fire steder, hvor man kan gå hen i teltet og fange mandakorn, måske få et ord, en tanke, en påmindelse fra Gud med på den måde, eller de blå felter ser ned bagved, hvor man kan gå til forbøn, eller hvis man som familie gerne vil gå til forbøn, så findes der den mulighed ved de mere mørke, sorte felter heroppe foran, hvor der står familie forbøn. Og der er stadigvæk mulighed også for at hænge bønnetegninger op heroppe på snorene. Vi vil fejre nadver nu, og det vil vi gøre, ikke kun fordi vi gør det, når der er gudstjeneste. Vi gør det i tro på, at Jesus han kommer til os. Det har han lovet i sit eget hellige legeme og blod. Vi har brug for ham. Vi har brug for, at han er hos os. At han lever i os, pulserer i os. Og det kommer nærmest ikke tættere på, end når han selv kommer til os, og vi må stå og modtage lige om lidt rundt omkring her i teltet.
og vide, at det er ham, der lever ånder for os, og i det må vi også leve og ånde for ham. Kære Kristi venner, hvor Herre Jesus Kristus har selv sagt, jeg er livets brød. Den, som kommer til mig, skal ikke hungre. Den, som tror på mig, skal aldrig tørste. I sin hellige nadver skænker den korsfæstede opstanden af frelse os sig selv, så at hver den, som hungrer og tørster efter retfærdighed, der kan finde mad og drikke til evigt liv. Så følg i lydig tro hans indbydelse, når han siger, tag dette og spis det, drik alle deraf, gør dette til min ihukommelse. Der vil han forene jer med sig selv, så at I under vandring her på jorden stadig må komme ham i hu og engang samles med ham i hans rige. Derom vil vi nu af hjertet bede. Opstandende Herre og Frelser, du som selv er til stede i blandt os med al din kærlighedsrigdom, giv os at modtage dit læme og blod til din ihukommelse og til stadfæstelse i troen på syndernes forladelse. Rens os fra synd og styrk os i det evige livs håb. Giv os at vokse i kærligheden, og lad os med alle troende blive et i dig, ligesom du er et med Faderen. Amen. Og hør os, når vi sammen beder. Vor Far, du som er i himlene, hellig blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje, som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. For dit er riget, magten og æren i evighed. Amen. Og lad os rejse os. Hvor Herre Jesus Kristus tog i den nat, da han blev forrådt i brød, takkede og brød det, gav sine disciple det og sagde, tag dette og spis det. Dette er mit legeme, som gives for jer. Gør det til min ihukommelse. Nadverfejring vil vi gøre på følgende måde, som kommer op på et slide her. For hver sektion begynder vi bagfra, så vi ikke bare vælter ud alle sammen og kommer til at stå lidt for meget i uorden kø. Men hvis vi begynder bagfra i hver sektion, hvis vi lige får oversigten op igen. Jeg er ikke så vigtig her. Den kommer der. Så kan I se hver sektion. Nej, ikke den. Der er en nadver ude. Der er den. Der I kan se pilene, hvor I sidder. Hvor I går hen i rækken. Ud til en midtergang. Og så vi går op, og der vil der stå en. Først er der et bord med bæger, som I tager. Så er der en, der vil give herrens legeme og herrens blod. De vil blive stående. I går forbi, og så går tilbage og sætter på jeres plads igen. Altså kontinuerligt. Jeg håber, at det er til at se, hvis den lige bliver hængende lidt højere på søge tid. Men rundt de her 6 forskellige steder, er der, eller 8, der er 6 steder, men der er 8 stationer. Så jeg håber, at det vil nogenlunde kunne lade sig gøre. Så prøv lige at orientere jer der. Undervejs, som sagt, er der mulighed for både mandekorn, forbøn ned bagved, familieforbøn herovre foran, og bandet, det vil lede os i tilbedelse og takkesang. Herrens bord er dækket, og enhver døbt er velkommen til at modtage Herrens legeme og blod.